Der er morgen, hvor jeg ligger i sengen og tænker, om jeg skal stå op, eller jeg bare skal tage et glas piller for at overstå. Ved du, hvorfor jeg ikke gør det? På grund af dig. Det eneste, der betyder noget for mig, det er, at du får dit liv tilbage. Hvor meget ved du om kostskolen? Jamen, det er vel det, man sender sine børn hen, når man ikke gider være sammen med dem. Kimi Lassen, hun var vidne til dobbeltmord tilbage i 1994. Jeg tror måske, det var elever fra Griffenholm Kostskole. Dit liv, Pram. Dit liv, Pram. Har I fået en kollektiv hjerneblødning? Og præmien for at nedlægge årets særlige trofæ. Det er et sommerhus i Provence. Lad os komme i gang! Følges. Har du set hende siden dengang? Nej, det har jeg ikke. Hvad vil vi, som er død? Eller gift? Ja, der er en forskel. Jeg har fået hjælp dig. Jeg gør dig ikke noget. Hun er lige så skyldig som de andre. Kimi prøvede at sige sandheden. Hun prøvede. Alle andre holdt deres kæft. Hun har ikke fortjent det her. Jeg gør det hjemme nu. Du går for langt, Carl. Hvad vil du sige? Ja, jeg beder dig så med. Hej, Nick. Jeg har ikke brug for det. Der er folk derude, der forsøger at slå vores eneste viden ihjel.